What's up YouTube, så er jeg tilbage, og nu vil jeg også gerne anbefale så nu vil jeg gerne anbefale denne YouTube-kanal, Colas Brothers. Ja, og den er faktisk ret sjov. Jeg har lige været inde og se nogle videoer, men så, ja, yeah. Det er ham, der er hjørnet. Ja. Ja, jeg kan godt lide at... Denne video er faktisk lavet for 3 minutter siden. Den får allerede 28 afspilninger. Jeg er fandme vild. Ja. Han er vist mange fans. Nå, men jeg vil jo bare anbefale den her og tænke... Så. Yes. Husk nu, like til ham. Også til mig selv. Husk at like til hans video og mine videoer. Måske. Ses YouTube.